Godmorgen alle sammen. Vi er på vej i vuggestue. Jeg vender tilbage lige om lidt igen. Det regner nemlig, så jeg ikke kan få meget vand på kameraet. Yes, vi er på vej i vuggestue. Så er Freja afleveret, og jeg kan se, der er kommet lidt regn på optikken her. Så vi hopper lige ind i hjem og fix hurtigt, for lige at købe noget brillerens. Det har de i hvert fald herinde, det ved jeg. Og det var så ikke det andet, jeg har set det før. Vi skulle da næsten æde min gamle hat på, jeg har set det derinde, da jeg var derinde sidst. Køb jeg det ikke, der? Jeg kan ikke nu blive af, om det er Harald Nyborg, jeg har set det i, eller om det er næsten 100 på jer. Så fuck det. I må lige leve med, hvis der er lidt skidt på objektivet, så. Jeg skal have et eller andet at æde, fordi jeg er fandeme sulten. Jeg har kun fået en banan til morgenmad. Og det er mere, end jeg plejer at pladslægge at spise noget, men jeg går lige ind til byen. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg finder ud af et eller andet. Det her, det er normalt noget, jeg aldrig gør. Eller det er ikke noget, jeg normalt gør. Det er ikke, fordi jeg specifikt ikke gør det. Men jeg gør det aldrig. Så jeg gør det aldrig. Men nu gør jeg det, fordi jeg er sulten. Og med, hvad jeg mener med det der, jeg går aldrig på café. Det var bare lige så, vi vidste, hvad det betød. Så det. Så der sagde med mamme. Jeg håber ikke, jeg har mere mad, eller jeg har noget mad at sætte det. Det har jeg altid, når det er, hvad jeg har spist. Så det kunne være super akavig, hvis jeg bare havde mad i hele hovedet nu. To mænd, der er to tønder, der knipper en tøndegris. Ikke for noget, men hvis jeg så den der vogn køre rundt, de kunne lige så godt skrive gratis slik på siden af den. Sådan en hvid varevogn der, hvor der bare står ud til skolefoto. Ja, vi tager billeder. Det virker lidt rimelig nøje. Jeg havde tænkt på at blive klippet, men jeg er lige sprunget fra det igen, fordi jeg overgår simpelthen ikke lige til at sidde stille i en time eller en halv, eller fandt det tager at blive klippet. Så jeg må lige leve med den bank her. Så nu vil jeg tage hjem, og så skal jeg lige få. Ja, skal jeg lige få arbejde lidt redigering og sådan noget, og så, ja, det er egentlig det. Nu ser jeg, hvad sker derfra. Jeg tror muligvis bare, jeg vælger at slappe af. Ja. Okay, en ting, jeg har lært over de sidste to dage, hvor jeg har valgt lige at tage en lure her imellem her. Altså nu her, jeg tror måske højst, jeg har sovet i 5 minutter, fordi så blev min telefon med at ringe. Folk, der havde mit nummer, synes det er sjovt at prøve at ringe til mig. Værst er, at altså, jeg tager det alligevel ikke. Men altså, ja, jeg tror, jeg har sovet cirka 5 minutter i dag. Og i går, der sov jeg nok en halv time eller deromkring. Det er det dummeste, jeg gør. Altså, normalt så plejer jeg godt lige at kunne tage en skraver, men jeg er simpelthen så ødelagt lige nu. Men altså, nu er jeg på vej for at, tage bussen for at komme ind til byen og hente Freja. Og så må vi se, om hun er træt, eller om hun er fyldt med energi. Jeg tror lidt, hun plejer lidt at være godt brugt, når hun har været der, når hun har leget hele dagen. Men nu må vi se. Nu skal jeg i hvert fald op og hente hende. Hej alle sammen.
Nu er der gået et par timer, eller der er gået mange timer, vi har spist fra jeg sover. Jeg har taget opvasken og lavet et madpakke. Det er især, mange løber bare lige at finde det tøj, jeg skal på i morgen og hendes. Så ja, jeg tror egentlig bare, at vi slutter vloggen af her for i dag, for vi skal ekstra tidligt op i morgen. Fordi jeg skal til København og til et vigtigt møde derovre. Eller det ikke. Det er jo, det er et vigtigt møde. Ja, og så skal vi hjem igen og hente hende fra. Ja, så jeg har travlt i morgen, så vi skal tidligere sted. Ja, men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I så med. Og så ses vi i morgen. Ja. Hej.